I løbet af 1990'erne blev det almindeligt med nye ledelses- og produktionsformer. Human resource, management og selvstyrende grupper var tidens løsen. Baggrunden var, at mange virksomheder måtte erkende, at rationaliseringen havde ført til, at den enkelte medarbejder oplevede en kolossal afstand fra sin rolle i produktionen til det færdige produkt. Produktionsprocesserne var blevet uforståelige, fordi de var delt op i små delfunktioner. Det manglende overblik førte til mangel på interesse, som igen betød faldende produktivitet og kvalitet. Ideerne om at organisere produktionen anderledes var ikke nye. Helt tilbage i 1920'ernes USA talte man om human resources. Det var teorier, som byggede på, at mennesket har lyst og evner til selv at indgå i nye organisationsformer og til at tage vare på sig selv og arbejdskollegerne. Det er mange af de tanker, men også ønsket om øget produktivitet, der ligger bag for eksempel selvstyrende grupper. I løbet af 1990'erne indførte mange virksomheder selvstyrende grupper, hvor medarbejderne selv tilrettelægger og fordeler arbejdet indbyrdes. Men arbejdet i selvstyrende grupper er ikke uproblematisk. Der kan opstå problemer, når arbejdslederen er en del af gruppen. Og hvis gruppen arbejder på akkord, kan de mindst effektivt komme i klemme blandt de hurtigere og ofte yngre kolleger. I den fortsatte søgen efter effektive produktionsmetoder er der også eksperimenteret med nye udgaver af selvstyrende grupper. Den lærende organisation er blevet et udbredt eksempel. Ideen er, at ledelsen afgiver endnu mere kontrol over gruppernes arbejde, samtidig med, at man arbejder med vidensdeling ved systematisk at indsamle og videregive erfaringer mellem medarbejderne. De nye arbejdsformer betyder ofte større tilfredsstillelse på arbejdet, men kan også føre til stress. Den enkelte skal i langt højere grad tage et medansvar for hele virksomheden. Mange begynder at tage arbejde med hjem, både i overført og helt kontant betydning. Og grænsen mellem arbejde og fritid bliver mere flydende.